Velkommen til Bos Verden her på TV Kronjylland, hvor vi har fået besøg af Frederik Lauenborg. Velkommen til, Frederik. Tusind tak. Hvad har du lavet på fingeren? Jamen, jeg er kommet lige pt. I det stadie, hvor det er, at jeg skal til at skære grøntsager hjem. Og det vil altså sige, at inden for et par år, der har jeg i hvert fald mistet to fingre, fordi jeg snitter mig i fingrene, som om det altså, ja, det er ikke skide godt. Du er også kun fodboldspiller, ikke? Jo, ja. Men jeg er faktisk god til at lave mad nu, hvor vi egentlig lige er inde på emnet. Så længe jeg bare ikke rører de store knive der, så fungerer det. Hvis vi så er inde på mad, hvad er det, så er du god til at lave? Altså, jeg vil jo selv vurdere, at jeg er specialist i at lave spaghetti kødsovs. Mm-hmm. Men det er også på grund af, at jeg bruger en masse gode krydderier. Det er til den stærke side. Du får sved på panden, og du bliver lidt rød i ansigtet, og der er lidt fart senere på aftenen, når du skal på toilet. Men ellers så kører det. Men selv spaghetti og kødsovs, det er heller ikke sådan det helt gastronomiske, vel? Altså. Ej, jeg gad godt at kunne prale med, at jeg kunne lave min egen pasta, men der er jeg ikke endnu. Det er stadig de der nede fra Netto. Desværre. Men hvis man lige skal flotte sig, så er det noget frisk pasta, vi kører. Men ellers så... Men er deles I om det derhjemme, de opgaver med mad og sådan noget, eller hvad? Ja, det er vi faktisk gode til. Ja. Det er vi faktisk. Fruen, hun er... Det er lidt underlige pligter, vi har derhjemme, fordi det er primært hende, som står for kødet. Og det plejer jo at være sådan mandeting, og det er ud til grillen og sådan noget. Det kan jeg ikke, men det kan hun altså heller ikke. Vi er sådan lidt i dilemma om, hvem der rent faktisk skal lave det, fordi nogle gange så får vi sgu nogle skosål og nogle bøffer, så de er så tørre, så det halve kunne være nok. Ja. Men ja, ellers så fordeler vi det ganske fint. Vi går og hygger os med det, i hvert fald. Men tænker du meget over det her med, når du er professionel fodboldspiller, hvad er det for noget mad, du får? Hvad er det, du holder dig fra, og så videre? Er der perioder, hvor du får mere af noget andet end... Jamen det er der bestemt, specielt når det er, vi har trekampsuge, så ugen op til, hvor jeg ved, okay, vi skal spille de tre kampe, jeg skal præstere, og jeg skal have en masse mad indendørs, så skal jeg op på kulhydraterne, så jeg spiser lidt mere pasta og ris og sådan noget, og så skal jeg måske lidt ned for salaten, så jeg bare får en masse kød, kylling og fisk, og til dels nogle gange rødt kød, ikke så tit. Men ellers så gælder det bare om at få masser af ned. Men ellers så hedder det rødfrugter. En normal uge, så er det bare rødfrugter til aftensmad sammen med, hvad hedder det, noget ris og noget kylling, eller noget i den stil i hvert fald. Hvis du kunne vælge selv fra alle hylder, og du ikke skulle tænke på kumper, så videre, hvad vil du så have? Boller i kaj. Ja. Alle det. Ja. Altså, jeg er typen, der, jeg tror faktisk, jeg kunne spise det om morgenen også. Altså, det er bare en simpel ret, men den smager bare fantastisk. Jamen, den er simpelthen, alle de andre der, jeg skal have en stor bøf, og det skal være en banæs, og det skal være gyldne frit og alt sådan noget. Nej, en gammel, helt normal boller i kaj, og bare det. Vi behøver ikke andet, eller ristafle, det kan jeg også noget med, det man putter ovenpå. Det er også. Men det kan jeg ikke få så tit. Der går mad i den, kan man høre. Ja, det gør det. Ja. Og det er altså, det er fremragende. Frederik, du kommer ind til Randers FC, det gør du i 2009, og vi kommer også tilbage til din karriere der efterfølgende. Hvad sker der egentlig inden? Hvor er det den spæde start, den egentlig er, hvor du begynder som fodboldspiller? Jamen, det er faktisk lidt en sjov historie. Jeg kom lidt sent i gang med mit fodbold, og det gjorde jeg ved, at jeg var kæmpe Bruce Lee-fan. Kan du, ved du, hvem det er? Ja, karate-manden. Ja, men jeg har aldrig gået til karate. Jeg har aldrig gjort det der, men jeg var kæmpe fan af ham, og jeg havde en kammerat, hvis far, der kunne producere t-shirts. Og så fik jeg egentlig at vide af ham, fordi jeg kan huske, der var sådan op på min gamle skole op i Aarhus i Vejleby, der er der sådan to store træer, og vi stod ind under det, og det stod ned i stænger. Og jeg stod så med ham, hans far, min kammerats far, og han streng rendte rundt inde på banen og spille fodbold, og min mor stod ved siden af. Og jeg stod der og overvejede, om jeg skulle gå med ind og spille med. Så sagde han, hvis du går ind og spiller, så får du en Bruce Lee, tror jeg. Hvis du godt kan lide den, så får du to. Så strøg jeg derind, og lige siden da, der har jeg elsket det. Så det er lidt den måde, jeg starter på. Men det startede så der, og så røg jeg så til, startede op i Vejleby IK, som ligger, ja, det ligger lige ved siden af Skovbank faktisk. Og det var egentlig der, hvor jeg startede lidt hyggebold, og så skulle jeg lige pludselig beslutte, om det hed håndbold eller fodbold. Og så valgte jeg så fodbold, og så rykker jeg så faktisk til Skovbanken, hvor de havde et superhold. Men håndbold, det var du også god til, eller hvad? Nej, jeg blev sat ud på fløjen. Altså, jeg var god til at lave de der stusbolle med skru i ned i jorden. Ja. Men det var så også det eneste. Jeg havde ingen fart ude på siden eller noget som helst. Jeg var den der spinkelgut, som blev sat ned på fløjen, som ja, egentlig bare skulle stå der. Ja.
Så det var lidt, min position inden for håndbold, så jeg vidste godt, at jeg måske skulle gå med fodbold. Fordi men har det alligevel været positivt, du har stiftet bekendtskab med anden bare fodbold? På den måde, kan man sige. Ja, bestemt. Jeg synes, det er en ting, man skal gøre i sin ungdom med at udforske. Jeg har også gået til gymnastik, da jeg var yngre. Det kan man også godt se på din måde og motorik. Jamen, hvis man egentlig kan mærke til det, så løber jeg lidt og hopper derinde, faktisk. Ja. Det ser lidt mærkeligt ud. Jeg løber på tæerne, men... Ja, det er nok, det kommer nok derfra. Jeg vender nok aldrig af med det, men altså, ja, jeg vil sige, at jeg også gået til bordtennis. Der blev vi skudt ned af træneren, når han blev hissig. Så fik vi lov til at løbe rundt i en cirkel, så stod han ind i midten, så løfter han op. Du kom hjem med sådan nogle blå mærker på skuldre og på ryg og hele. Ja, men det var vildt dengang, men det var sådan, det var, jo. Men ja, det var... Jamen, hvor kom vi så fra? Jamen, det var bare, at du var ved at tage fart med din fodboldkarriere og så videre. Jeg var ved at tage fart med min fodboldkarriere, ja. Det var, jeg blev spurgt, om jeg ville komme over og spille over Skovbakken, og VK og Skovbakken, det... I dag er det en samarbejdsklub, men dengang var det ikke. Det var sådan lidt rivaler, når det var, vi spillede mod dem, fordi vi vidste godt, at de kom til at smadre os 5-0, men vi skulle bare sørge for, at vi ikke tabte mere end 3. Så var det også klubberne imellem. Var det også sådan for jer, der spillede, altså? Bestemt. Okay. Bestemt, det var det. Men så lige pludselig så spurgte de, om jeg ikke ville komme derover, og jeg kunne godt mærke, at hvis jeg skulle blive bedre, så skulle jeg derover, og jeg var egentlig lidt den bedste på det hold, jeg nu var på i VK. Men der var alle mine kammerater, mine skolekammerater, alle mulige, de var der. Så dem skulle jeg også lige pludselig sige nej til. Så det var også tidligt, som jeg tror, jeg kan ikke huske, hvornår det var. Jeg tror, jeg var uge 9 eller et eller andet, da jeg rykkede over til Skovbakken. Det var også en tidlig alder at skulle tage det valg, om det skulle hedde fodbold, eller om det skulle hedde venner og hygge, om jeg skulle gøre var det. Du, eller var du i tvivl, eller hvad? Ja, det var jeg egentlig. Men det var også det der med, at jeg kunne se, hvor gode de andre var, og det der med, at de viste interesse for mig, det kunne også gøre, at jeg måske blev lige så god som dem, og så kunne måske, så kunne jeg bygge på, og så, altså, så måtte vi jo se, om det blev til noget dengang. Dengang var det jo stadig for sjov, men der var jo stadig den bagtank med en del af spillerne i hvert fald. De havde Ronaldinho plakater og alt sådan noget, og købte de støvler, han rendte rundt i, hvor at, jeg bare, ja, jeg tog min brors aflagte støvler og spillede dem i Skovbakken. Og det var jo sådan lidt, de var nogle sindssygt gode fyre, både i Skovbakken og i VK, men jeg blev bare i en tidlig alder nødt til at vælge, om det skulle være sjov blade, eller om jeg skulle gå med det. Og det synes jeg bare også, at en måske lidt for tidlig alder, man vælger at gøre det. Men kan det lade sig gøre på en anden måde? Nej, det ved jeg ikke. Så skal det være sådan lidt et scenarie, lidt ligesom Maxen. Altså det der med, at han også kunne gå til gymfester og alt sådan noget, inden han lige pludselig valgte at sige, nu går jeg all in på det. Men det er jo... Jeg tror ikke, jeg har hørt om det før. Altså, jeg tror, han... Men tror du, man bliver dårligere fodboldspiller ved måske lige præcis at have det der frirum, som Maxen måske havde? Og man bliver dårligere? Nej, jeg vil ikke sige, at jeg tror ikke, man bliver dårligere, men jeg tror måske, at der er måske bare en del mennesker, eller en del af dine konkurrenter på dit hold, som når at indhente dig. Fordi de tænker måske, okay, jeg kan måske slippe for den fest i aften, men så kan jeg være frisk til i morgen, hvor jeg så måske kan træne noget ekstra. Eller jeg kan måske være ekstra klar til i løbet af ugen, til den næste uge, vi går ind i, hvor vi skal så træne og spille kamp og sådan noget. Men det er jo også i en tidlig alder, man skal gøre sådan noget, synes jeg i hvert fald. Men det er jo sjovt nok det der med, at du... Altså, det er jo ligesom vilde dyr, alle de kæmper for at komme ind i startelveren. Altså, sådan er det. Når man sidder udenfor, hvordan kan man alligevel godt være gode holdkammerater? Jamen, jeg tror, det er det der med, så snart du går uden for kridtstregerne, så skal du jo tænke på, at du er et hold. Altså, og det er i hvert fald den måde, som vi er blevet opdraget på her i Randers. Det er, at det er egentlig... holdkulturen eller holdet, som er vigtigere end en selv på en måde. Så det er det der med, at hvis vi har for eksempel 3 spillere, som forholder til sig selv og er kede af det og er triste og alt sådan noget til træning, men det påvirker jo også vores træning, fordi så præsterer de heller ikke. Så hvis det er sådan, at alle præsterer, alle er glade, der er selvfølgelig nogen, der bliver meget irriteret, når det er sådan, at de ikke får en plads eller et eller andet som startplads. Og det er jo meget normalt, men så er det jo også bare sådan, så må de bevise, når de kommer ind, hvad at det er dem, der skal spille. Mm. Så det er sådan lidt... Det er lidt svært at sige, at alle er gode venner, fordi det er man ikke. Altså, men man har bare en vis respekt over for hinanden, og en vis forståelse. Altså, og man ved egentlig hinanden det bedste. Ja.
Altså et eller andet sted, nu har jeg jo selv været med ude at spille golf, har haft en del med at gøre sådan nogle ting, ikke? Man kan jo virkelig mærke, at de egentlig gerne vil hinanden. Jamen det er jo også det, og det er jo også, altså, når vi vælger at gøre sådan noget sammen, det synes jeg også viser, at vi er mere venner, end at vi rent faktisk er kollegaer og konkurrenter. Også fordi det der med, at jeg kan jo godt, jeg ved jo godt, at for eksempel sådan en som Hachi gerne vil have indlæg og alt sådan noget. Og hvis det var sådan, at alle de ting sådan, nej, jeg skal fokusere kun på mig selv og sådan noget, så blev Hachi jo aldrig bedre til indlæg, fordi så skulle jeg ikke ligge og slå dem ud, eller Oliver skulle ikke ligge og slå dem ind til ham, eller noget som helst. Så det er det der med, at hvis det er, at vi træner hinanden, så bliver vi også selv bedre. Så det er også derfor, hvis det er, at vi skal have nogle skudtræning, så er vi gode til at sige, kom nu lige med ind og tag et skud, eller bliv nu lige her, eller et eller andet. Hvorfor skal du så tidligt hjem? Og den kommer hver dag. Hvorfor skal du så tidligt hjem? Og der er en del, der har børn og dit, og der er gode undskyldninger, vurderer de selv. Ja. Men altså, så er der så også andre, der bliver lidt ekstra. Men det er primært bare for behandling og hyggen. Ja. Men ellers det der ekstra ned på banen, det er det, der flytter. Det er det. Og også det ekstra, du laver faktisk derhjemme. På at kigge på Ries for eksempel. Det var, det var begrænset. Han lavede noget ekstra til træning. Men han rykkede lige på nogle små faktorer, som for eksempel kost og styrketræning. Og så begyndte han jo bare at baske igennem, og så tror han på sig selv også. Og nu render han rundt over i England og hygger sig. Og har fået forlænget sin kontrakt, og så han mangler fået været med landsholdet og det hele, ikke? Ja. Så det er jo de der små marginaler, du kan rykke ved hele tiden. Som søvn, som kost, som restitution, som ned i mindste tal, der er nogen, der dyrker meditation, yoga, simpelthen for at få komme i ro med sig selv. Og der, det er også, at hvis du har så meget andet at tænke på, så mange bekymringer, jamen, så påvirker det egentlig også, at du ikke kan nå at gøre de ting, eller du ikke finder energien til at lave den rigtige restitution i forhold til næste dag og sådan noget. Så det er mange små marginaler, du kan blive ved med at dreje ved, selvom du tænker, okay, nu træner jeg 2 timer ekstra i, ved ikke, 7 uger. Men hvis du er sådan, at du ikke, altså hvis det er, at du ikke restituerer ordentligt, så er du bare død til næste træning. Så når du ikke at blive klar til næste træning, så kan du ikke præstere, når det er sådan, at du er sammen med holdet. Så du skal hele tiden, du skal finde balance med hele tiden og spise rigtigt, træne ekstra, få den søvn, restitution, al mulig behandling. Der er masser af ting, der kan spille ind over der. Det er nærmest sådan, det er en livsstil. Hvad skal der være af ingredienser for dit vedkommende, for du kan præstere? Jeg skal have ro i mig selv. Det er egentlig sådan lidt den største. Jeg skal have ro til, sådan at jeg skal have ro i maven. Jeg skal være glad, når jeg møder ind til træning. Så er der jo en masse ting, som for eksempel med min krop, hvordan jeg ved, jeg skal passe på den i forhold til, hvordan Vito gør, i forhold til, hvordan Lasse gør. Der er forskel. Så for eksempel for mig, så skal jeg have 10 minutter i isbad for eksempel, og så skal jeg over i noget varmt, og så skal jeg have noget, så har vi sådan nogle bukser, vi kan gå i, recovery boots, som puster luft ind og presser på benene. Og så er der massage, du kan få, så er der sådan nogle kopper, som, hvor du putter den på, og så suger den luften ud, og så suger den sådan huden op, som er også rigtig god til at få blodet til at køre rundt. Og så har vi den nye maskine, som vi også bruger, Kryo, som er sindssygt meget god, og den virker helt vildt godt. Og så er der bare mad hver dag, søvn, og så også det der med, hvis du skal have en middagslur, hvornår du skal tage den på dagen, eller sådan noget. Sover du lang tid nu der? Eller er det bare sådan en kvarter, en powernap, eller? Jamen, jeg tager en powernap, eller så tager jeg 1,5 time. Ja. Men det skal være før kl. 4, fordi ellers så sover jeg aldrig om aftenen. Nej. Og så jeg har nogle små problemer med at sove nogle gange, og det kan godt påvirke mig lidt. Mm. Men det er sjovt nok, det her med professionelle fodboldspillere, fitteret og uha og så videre, men reelt set, så lyder det jo, som om du faktisk skal på arbejde hele dagen. Jamen det, jeg hørte et interview med Kasper Schmeichel, hvor der han egentlig siger sådan, at ja, vi er privilegerede også fodboldspillere, men vi arbejder eddermame også for det. Det gør han i hvert fald, altså. Og det er jo også noget, som vi andre prøver at leve os ind efter. Der er selvfølgelig nogen, som tænker, okay, jeg skal ikke restituere lige så meget, eller jeg skal ikke have lige så mange behandlinger og lige så mange ting at gøre, som for eksempel jeg skal. Men ja, det er hver eneste dag, er, at du står op og er på arbejde, indtil du går i seng. Altså,
Altså John Fax, han sagde det der med igen, at spillerne skal være klar over, det er den ene chance, man har. Mm. Og det er med at gøre det 100%. Præcis. Og det er også gået op for, for alle jer på Randers FC's hold, kan man sige. Jamen bestemt, og det, går, og det er jo ikke sådan, at det er sådan, jeg vil sige, som når du bliver rykket op, så går der lige et halvt år til et helt år, hvor du egentlig rent først finder ud af derefter, okay, det er 100%, og det er fra nu af, og det skal bare køre på. Så det, jeg vil sige, for nogen kommer det som et chok, men når det er, du har været i det i en 3 uger, så tænker du ikke over det bagefter. Nej. Så nu er det jo bare hverdag. Nu ved jeg jo bare, hvad jeg skal gøre, og jeg ved nærmest også, hvad Kalle skal gøre, altså, fordi vi fandme render op og ned hinanden hele tiden. Ja, og så går man og glæder sig til alle de her kampe, som er lige for øjeblikket, ikke? Så man må gerne have den bedste version af sig selv også, kan man sige på den måde. Det er jo også det, og hvis det er, du ved, okay, prøv at høre, jeg har 3 dage til kamp, og hvis jeg ikke lige vælger at få den behandling og få det restitution, jamen så ved jeg også godt, men så holder jeg måske kun halvdelen af det, den tid, som jeg plejer at spille, eller så kan det være, at jeg går i stykker, eller så kan det være, at jeg ikke er frisk i benene, og det sætter sig op i hovedet. Så det, ja. Men det er mange gange det her med igen, når du skal spille en kamp, så skal du vide, jeg har spist ordentligt, jeg har sovet ordentligt, jeg har fået massage, jeg har haft en god optakt ugen igennem, ikke? Jo, præcis. Fordi sådan er det. Det lander også rent psykisk, når du står inde på banen, ikke? Jo, og der er nogle ritualer, nogle ritualer, og så er der også nogle ting, som du bare gør dagen før kamp, eller 2 dage før kamp, og alt sådan noget. Som... Har du nogle specielle ting? Ja, en dag før kamp, altså dagen før kamp, der... Lige efter træning, så skal jeg hjem, og jeg skal ikke lave noget som helst ud over, jeg skal være hjem. Og så skal jeg have noget slik. Masser af slik. Den dag kan jeg spise slik. Det, okay. Det er sådan lidt det, og så har jeg noget med, når det er, jeg kommer ind, så skal jeg have min venstre støvle på først, og sådan nogle små ting. Så har du nogle øvelser, du skal lave, og du skal lave med et vis antal gange. Og der er mange, der har nogle vilde ting, og der er nogen, der har vildere ting, vil jeg sige. Men ja. Det må bare ikke gå hen og overtage helt. Nej. Altså. Ej, det skal jo ikke være sådan noget, hvor du så tænker, okay, hvis jeg ikke har lavet det her, så kommer jeg til at spille helt af helveste. Sådan skal det jo ikke være. Har du prøvet at udfordre dig? Tag den højre støvle på først, eller hvad? Ja, en gang, men det var til træning, og jeg kan lige sige, at jeg gør det aldrig igen, fordi det var en af de dårligste træninger, jeg nogensinde har haft. Okay. Jeg var også træt i benene den dag, men jeg var... Jeg kunne ikke tage to med en ballon den dag, så det var... Sådan nogle dage har man altså også nogle gange, og det er oppe bakke så. Vi kom til Skovbakken. Vi kom til Skovbakken. Jeg flyttede så til Skovbakken og spillede der, og det var mega fedt. Vi vandt alt. Så vi vandt. Der er jo noget. Dengang der var der noget der hed fodboldfestival, og det blev holdt i Skovbakken, og det var hvor vi inviterede, eller der kom en masse hold og spillede, og så lavede vi forskellige overgange som 96, 95, 94, 97. Og der et år der valgte vi så at melde os ind i både 97 og året ældre, 96. Og der vandt vi begge. Vi vandt alt, hvad vi kunne komme i nærheden af. Og det var indendørs, det var... Der er også det der Laudrup og Høgh... hvad fanden? Freestyle, eller hvad det hedder? Nej, det var Laudrup og Høgh. De havde lavet sådan noget... Street football, det var der, den var. Det vandt vi også. Og det var sådan lidt over i København på Rådhuspladsen, da vi spillede der. Der vandt vi det også. Og det er jo også det. Altså street football og Frederik Lavnborg. Ja, dengang gik det sgu fint, men i dag, der tror jeg, det er sgu noget helt andet. Der er lidt hurtigere fødder i dag, men altså... Ja, så... jamen, vi vandt alt, og så lige pludselig, så kom vi til et... så begyndte andre klubber som AGF, Midtjylland, at tage kontakt til nogle af de bedste spillere på vores hold. Og hvor gammel har I været der? U13, tror jeg. Så vi har været... Ja, det var jo lige før, vi blev... jeg kan huske, det var lige før, jeg blev konfirmeret. Der kom de og der kom AGF og spurgte, om jeg ville prøve at komme med derud og træne med. Sammen med nogle af de andre forholdet. Jeg kan ikke engang huske, om jeg var ude til en træning, men der var i hvert fald et eller andet, der sagde nej. Det var ikke mig. Det AGF der, det var sådan lige lidt for smart. I hvert fald i forhold til, hvordan jeg var som person. Så lidt Bertelsen, han har jo været i Skovbakken. Han har trænet min bror. Så tog han til Randers. Og så tænkte jeg, ja, hvorfor ikke? Så Elstrup, han havde også kontaktet os, Peter Elstrup. Og han spurgte så, om vi tre, der var 2 andre spillere til at starte med, som også kom med derop. Og lige siden,
ja, den første træningsdag heroppe, der har jeg bare elsket det hver dag. Hver gang man mødte ind, og det var, vi havde en, der hed Rasmus Gissel, en fremragende fyr, men hold kæft, jeg var hård. Altså, jeg var vant til i Skovbakken, der var det altid, der havde vi sådan en meget teknisk træner, vi havde, og så havde vi sådan en rigtig høj mand, som var også godt bygget, og det var altså sådan en type, som, hvor det er, at du skal ikke lige sige noget forkert. Så han var hård, og man havde så meget respekt over for ham, men når du så lige pludselig... man havde meget respekt for ham. Men han var simpelthen også den sødeste bamse. Han var sådan en, og det var bagefter, at vi havde spillet kamp, så fik vi et ordentligt kram, og så fik vi at vide, okay, prøv at, næste gang, så gør du lige det her eller det her. Og så prøver jeg at komme op til Gissel, hvor det er, at han bare har stone face, og det er bare, altså, man blev lidt bange for ham nogle gange. Ja. Og han var hård, og jeg aldrig blev råbt af. Det blev jeg sat med Gissel i hvert fald. Så ja. Jeg skylder ham helt vildt meget, fordi han var sindssygt god træner for mig i hvert fald. Men man glemmer også nogle gange det her, Frederik, med at ligesom hylde dem, som har været med på vejen, kan man sige. Fordi at det er jo selvfølgelig forskellige perioder af ens fodboldtilværelse, hvor man skal flyttes med nogle bestemte ting, ikke? Jo, bestemt. Og der, altså, der Gissel, han flyttede mig helt vildt meget. Da Rasmus Gissel, da jeg var uge 13 til, jeg var uge 15. Hvor det så var, at Bertel tog over. Og Bertel, han har hjulpet mig i... Ja, lige siden at vi tog fra Aarhus af til Randers, så lige pludselig, da vi var uge 17, så havde vi morgentræning, og Bertel, han boede i Lystrup. Så kunne han lige svinge ind og hente os, og så kørte vi sammen med ham op til træning heroppe i hans, jeg tror det var en C2 eller C3'er, C4 måske, ja. Citroën. Det var super. Vi sad der, og så kørte vi op, og det var to gange om ugen, og så kunne vi køre med ham hjem nogle gange. Ellers var det med bus hjem tilbage til Aarhus. Men altså, ja, Bertelsen, jeg skylder ham sindssygt meget for det arbejde, han har gjort for mig. Jeg har altid haft sindssygt meget respekt for ham, fordi at der har været... Jeg kan huske, min bror, han har altid sagt, ham skal du behandle, som han er chefen af alle. Altså, fordi at Bertel og min bror havde også et rigtig godt forhold, da han trænede ham, og Bertel i dag er bare, altså, normalt så er der nogen, der vil sige, assistenttrænere, dem har man det sjov med, og sådan noget, og det kan man også sagtens med Bertel, men når han først siger noget, så lytter man, og det har jeg lært, og det var også bare allerede dengang, hvor vi var rykket ned, hvor han tog over, altså, han er jo en mand, man kan regne med 100%, og han ved, hvad hans vej er, og han ved, hvordan han skal dirigere folk, og hvordan han skal få gang i folk og sådan noget. Og det er... Han bliver en rigtig, rigtig, rigtig god træner en dag, det er jeg 100% sikker på. Men han har hjulpet mig igennem hele min tid her i Randers, så jeg skylder ham et kæmpe tak i hvert fald. Hvor vigtigt er det her at have nogle trænere, man gerne vil vinde for? Ja, det er alt afgørende. Det er alt afgørende. Jeg tror ikke, der var sindssygt mange, som gerne ville vinde for Ricardo, da vi havde ham. Men da vi havde, altså nu hvor vi har, da vi så havde Bertel, og da vi så nu har Thomas Berg, altså vi vil jo lægge vores liv derude. Og det er jo, men jeg tror, at vi vil lægge vores, altså jeg tror, vi vil gøre alt, hvad vi overhovedet kan, og vi vil lægge hele vores liv derude. Både for ham, men også for klubben, men også for hinanden. Fordi det sammenhold, vi har på holdet, det... Ja, men der er mange, der vil sige, at det er en stor konkurrenceverden, og på et hold er der kammeratskaber, men man er inddelt og sådan noget. Men jeg synes bare, i vores klub, der er det bare sådan, at der er vi alle det bedste for hinanden. Så vi bliver også nødt til at gøre alt, hvad vi kan derude. Det er ikke sådan, at der er en, der lige bliver hængende en enkelt gang op i angrebet, hvis der er, at de kan se, at der kommer et løb. Nej, så kommer sprinten hele vejen ned. Lige meget på kramme i begge ben, så kommer du bare afsted. Ja. Og det er bare det, jeg synes, der er mega fedt. Ja. Thomas Berg, du har nævnt Bertelsen, men Thomas Berg er kåret til efterårstræner af Tipsbladet. Hvad er det, Thomas kan? Han er sindssygt taktisk klog. Det er han. Han ser nogle ting, som vi andre slet ikke ser, og der er nogle... man kan godt tænke, at nogle gange, hvor vores træninger består nogle gange lidt af det samme, men der er en mening med det.
Så selv de der små ting, som han ændrer til træning, hvor han så siger, okay, nu prøver vi lige at spille et spil med nogle flere kanter og sådan noget. Hvis vi spiller et possession-spil i en firkant, så sætter han nogen ud på siderne. Så er det også det der med, at i form af, at du bliver nødt til at spille den ud, så bliver du også nødt til at flytte dig for hele tiden at komme i gang og sådan noget. Det han lægger bare små ting ind i træningen hele tiden, som får os til at rykke os og sådan noget. Og det er han sindssygt god til. Og så er han bare god ned i omklædningsrummet også. Bestemt. Han er sjov. Ja, han er. Ja. Og det virker meget sådan, når Superligaen træner både for Rasmus, også for Thomas Bær. Det er sådan en jovial stemning, og man driller hinanden lidt, og man går alligevel også til den, til træningerne på fornuftig vis, ikke? Ja, fornuftig vis. Det var nogle gange lidt over stregen, vil jeg sige. Men altså, ja. Ellers det... Skal man det? Ja, til træning. Ja. Ja, men der er nogle gange, hvor man lige skal sætte nogle af de unge, eller Kallesø på plads, så må man også lige... Kallesø. Ja, det er simpelthen det er fremragende. Men jo, der er den der stemning på hold, hvor det er, nu har vi også nogle typer, som er sindssygt gode til det. Patrick, Marvin, Steph, Vito. Det er altså, det er fem gutter, som der er spas i på de rigtige tidspunkter. Man skal nok ikke lige gøre det, når de møder ind klokken kvart over ni om morgenen, men ellers så, når de lige har fået en kaffe og lige har vågnet lidt op, så spiller det derefter. Ja. Men der er bare den der lidt... sjovle tilgang til tingene nogle gange, og det er det, jeg også synes, der er sjovt. Ja, det er jeg ikke troet. Ja. Ja, okay. Men det med, at du forlænger med Randers, kontra måske at søge et andet sted hen, gør det også, at, hvad skal man sige, klubben kender dig som person. De kender din krop, de kender din knæ. Du skal ikke ud og et eller andet sted skal præstere på en lidt anden måde, som vil gå ud over din krop, kan man sige, hvis det var sådan, du skulle et andet sted hen. Jo, det er bestemt. Det... Træneren kender dit niveau? Træneren kender mit niveau, klubben kender mig, men det vi har præsteret de sidste år, det vil jeg godt være med til fremadrettet. Ja, det er simpelthen, hvad er det, der er bedre, man skal til? Præcis, og det er også det vi har præsteret, den trup, vi har, jeg vurderer bare, at... Jeg ved jo heller ikke, om der var nogen, der ville have mig. Jeg havde udløbet om et halvt år, så jeg ved jo ikke, om der var nogen, der stod i kø for mig. Det tror jeg ikke lige frem. Men altså, Randers FC og jeg, jeg føler bare, at det har været et sindssygt godt match for dag 1 af. Også fordi, at jeg elsker at være her. Jeg elsker alle i klubben. De er simpelthen, alle er så flinke og søde mennesker og hjælpsomme. Alle vil simpelthen gøre alt for alle. Jeg står inden for hvordan Randers spiller. Jeg står inden for, hvordan vi er som kultur. Det er som klub generelt. De værdier, vi har i klubben, dem finder jeg også i mig selv. Så ja, det er lidt... Randers FC og Frederik, i mit hoved, der er det to ting, der bare passer perfekt. Nu skal jeg også til at flytte tilbage til Randers, så det bliver jo også spændende. Ej. Ja, ja. Så nu kører vi på derfor. Randers er jo en fantastisk by, ikke? Det er det bestemt, det er det. Nu ved jeg, at Kalle han også flyttet tilbage, og det er også noget, som han er sindssygt glad for. Og det er jo... Altså Aarhus, det er måske lidt for crowded for mig, måske, vil jeg sige. Også specielt, når du har været så mange år her i Randers, så vil jeg sige, at det tiltaler mig lidt med her, der er den der... Ja... ærlighed omkring tingene, og der er den der gensidige respekt på alle fronter i forhold til i Aarhus, der kan man godt, der er der en del, der godt kan være lidt smart i en fart, men der er selvfølgelig også, altså det er der selvfølgelig også i Randers, men jeg synes bare, Randers som by og Randers som helhed er bare et dejligt sted at være. Ja, og der har været snakket meget om salg og så videre og så videre, for at klubben kan flytte sig. Men som man har et hold lige nu, ja. Der er alting vel muligt. Ja, alting er muligt, det er det jo. Altså, vi kan jo ende med, at lige pludselig, at vi sælger halvdelen af vores hold, og så står vi der, og skal vi til at starte fra scratch igen på en måde. Det tror jeg så ikke kommer til at ske, fordi vi har SP og de andre derovre, som har styr på det, ja. Som ved også, hvordan et hold skal sætte sammen, sådan trupmæssigt. Så jo, men jeg er da sikker på, at der er der gigantisk interesse for nogle af vores spillere, det ville da være underligt, hvis det ikke var det. Så jeg håber da, at vi har den samme trup efter nytår. Eller måske lidt lækkert, der kommer ind. Mm-hmm. Og så vil jeg sige tillykke med forlængelsen, og så... Tusind tak. Håber jeg, du kommer til at præstere på topniveau stadigvæk. Det skal jeg gøre.